Vi har fået til opgave at lave 3117, som omhandler Candice ApS. De er en nystartet produktionsvirksomhed, der udelukkende fremstiller og sælger produktet HIT. Man har i virksomheden netop afholdt et planlægningsmøde, hvor man for det kommende år har fastlagt afsætningsrækken med tilhør af forventet forbrug af variable omkostninger. Her ser vi tabellen, og man forventer endvidere i virksomheden, at de samlede kapacitetsomkostninger det kommende år vil udgøre 950.000 kroner. I opgave A skal vi beregne den optimale salgspris og afsætning for det kommende år for produktet HIT ved brug af differensmetoden. Differensmetoden bygger nemlig på den betragtning, at den kan betale sig at udvide afsætning, så længe differensomsætning overstiger differensomkostningerne. Det vil sige, så længe differensbidraget er positivt. Vi har indhentet det her Excel-ark til at lave opgaven. Her er salgsprisen og afsætningen beregnet allerede, og det samme er variable omkostninger. I nummer 3 kolonnen her skal vi beregne omsætningen. I denne kolonne skal vi beregne DOMS, hvilket er differensomsætningen. I denne kolonne skal vi beregne DOMC, som er differensomkostningerne. Og i denne kolonne skal vi beregne DIFB, som er differensbidrag. Og det alt sammen bliver beregnet i kroner. Omsætningen finder vi ved at gange salgsprisen med afsætningen. Den trækker vi hele vejen ned og sletter de unødvendige mellemrum. Ved DOMS beregnes ved at dividere ændringen i omsætningen med ændringen i afsætningen. Det gør vi på denne måde. Nul, fordi der ikke har været nogen ændring i det første år, divideret med ændringen i omsætningen. Det der minus 0, fordi der ikke har været noget forrige år. Så kan vi beregne DOMS her ved at sige omsætningen dette år minus omsætningen forrige år og divideret med afsætningen i det år. Vi skal lige have vi skal lige have parentes om. Afsætningen i dette år minus med afsætningen i det forrige år. Kan man trække den, tror jeg? Vi prøver så at trække den denne vej ned. Det fungerede. DOMC beregnes ved at dividere ændringen i samlede omkostninger med ændringen i afsætningen. Så det vil sige, parentes minus forrige år, hvilket ikke er noget, divideret med afsætningen for det forrige år. Og det næste år gør vi ved at tage det samme år minus det forrige år divideret med parentes afsætningen minus afsætningen i det forrige år. Denne trækker vi hele vejen ned.
og så får vi differensomkostningen. Differensbidraget beregnes ved at trække differensomkostningerne fra differensomsætningen. Vi prøver om igen. Og den trækker vi. Vil du tage over? Det gør jeg sige noget? Opgave A lød så på, at vi skulle beregne den optimale salgspris og afsætning for det kommende år for produktet ved brug af differensmetoden. Som vi så kan se, hvis salgsprisen er 1750 og på en afsætning af 2000, dernæst vil differensbidraget være negativt, så den optimale salgspris er 1750 kroner. Skal den næste eller sådan? Jeg kan tage opgave B. Opgave B lyder på, at vi skal beregne det forventede resultat af primær drift for det kommende år i Candys ApS. Ja, vi finder resultatet af primær drift ved at tage omsætning fra de variable omkostninger. Og dernæst får vi en primær drift på, eller en resultat af primær drift på 1.400.000. Og det var det. Det var slutningen på vores opgave. Tak fordi I fulgte med.